Hallo? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2. Big Mac-menu. Big Mac-menu. Jeg glæder mig til at høre dine tanker, og du ringer bare ind til mig nu. Du kan selvfølgelig også sende en mail eller en sms. Du lytter til Bo, så bliver dagen god. Hej hej, godt at se jer. Og vi skal en tur i center med Bamse. Altså en almindelig dag, den starter jo så ved en 6-tiden med en morgenflade. Og nu går jeg altså på arbejde, så hej hej fra mig nu, og tudelu, til vi høres ved igen. Men så kommer jeg jo så ud der en 8:30-9-tiden, og så begynder den der, jeg kalder formiddags drive time, hvor jeg sådan ligesom kører rundt og udfører det, jeg gør, samtidig med, at jeg fortæller nogle interessante vinkler fra det, jeg oplever. I dagens radiohave kigger vi på den lille, fine rhododendron. Der er gode nyheder til alle Nikolaj Lie-K-fans. Og lottotallene for denne uge: 46, 13, 7. Og der er sgu ret god respons, altså specielt kan man sige, når nu jeg har det, som jeg kalder, det personlige portræt. Hvis folk skal ligne sådan nogen som jeg, hvad skal de så gøre? Så er vi næsten i familie. Jeg har jo lært det der 24/7, og sådan en personlig portræt, det kan godt tage 3-4 timer. Altså det kommer sgu lidt an på, hvor længe jeg kan holde dem, inden at de skal på arbejde. Må jeg spørge dig, hvad er dagens ret i dag? Det er forloren har. Undskyld, kan du tale hele sætninger? Kan du sige, at dagens ret er forloren har, for eksempel? Og så nej, undskyld, jeg skal lige stille spørgsmålet igen. Jeg skulle lige være troet, jeg var hoppet af det. Det der er min yndlingsmast. Jeg er simpelthen så glad for den mast. Det er verdens fedeste mast. Altså man kan sige, bare ikke alene den her smukke natur omkring det, og den rejser sig helt vildt op i landskabet, men hvis man står her og taler til folket, så kan man kraftedeme det langt ud! Hver dag, der har vi jo så et fast punkt, hvor jeg spiller Don McLean's American Pie. Den varer 8 minutter, det er fordi, jeg skal skide. Og det, der er sket lige nu, og observerer jeg, det her vejr for eksempel, det er, hvor utrolig mange mennesker, der egentlig har allerede meldt sig til konkurrencen, inviterer Bo til grillfest. Ja, sådan. Sans. Har du koteletter med skaft? Så hold dig klar, for efter reklamerne skal vi se, hvordan min lokale slagter laver koteletter med skaft. Hej suppe, hej suppe. Hej, suppe. Små Carsten hviler lidt på bolden. Det er han jo faktisk kendt for i de her lokalkampe at stå med bolden utrolig længe over i siden og virke som om han har rigtig, rigtig mange tømmermænd. Hvis jeg nu lige laver det op til, kan du så ikke skrive mig i døren på døren? Det er flot. Hey, cool on the gang. Så kører bussen! Og igen, så kører bussen! Og så kører bussen! Tak for det. Nogle dage, der kan jeg godt gå rundt, så har jeg sådan en pisseirriterende elektronisk susen for ørerne. Altså det er, jeg går rundt en hel dag, og så er jeg så nødt til at gå hjem og tage lodkolben. Altså jeg kan sgu ikke... Fuck! Og her på toppen af timen skal vi lige have nyhederne, og så er vi tilbage med næste uges bobler. Hej hej. Hvad hedder du? Nu er der lige få den... Det er sådan, fordi den hugger. Det er ligesom, den hugger. Den kompressor hugger. Kan du den? Hej hej. Har du en farve, der hedder...